Hej alle sammen og velkommen til andet afsnit af Minecraft. I dag skal vi spille Minecraft. Så det er godt. Og hvis I ikke har set første afsnit, så fandt vi det. Jeg vil lige overse det, det var meget godt. Så ved I, hvad Amazon har lavet. Der er en med fuld guld, som jeg skal dræbe. Lad være med at være så hurtig. Lad være med at gøre mig så langsom. Ellers så ved I hvert fald, hvor mange gange det er, vi har været død. Ja, det kan jeg også se her. Hvilket er en del. Altså, en del. Det bliver dag igen. Vi er lige om lidt på dag 1. Og en dag, det er jo 20 minutter, så det er lige om lidt. Farvel. Den grå hund, den husky. Jeg gør nejder. Yay, jeg har fundet en hund. Attack bomberklatten. Bomberklatten. Hvor langt bombeklatter der? Det er min yndlingshund egentlig. Af alle forskellige. Du skal have et blå halsbånd, Uni. Kanel og det mørke farver. Det er bare sådan, Marcus, vi spiller ikke engang Java Edition eller som Bedrock. Vi spiller Minecraft Education. Ja. Og det andet, det koster lidt for mange. Det koster penge. Marcus, har vi egentlig ikke sådan begge to det normale? Jo. Jeg har alle tre. Alle tre? Ja. Jeg har det også. Jeg har faktisk også alle tre. Jeg har bare glemt min account på 2 af dem. Nå. Sorry. Okay. Farvel hund. Kom hund. Nej, det er ikke din kæreste hund. Kom. Ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Og yeah, jeg har stjålet. Jeg har stjålet 22 meat fra køer. Det er ondt. Ja, jeg har stjålet jeg har dræbt 22 køer og taget deres meat. Alle slags meat. Nu har jeg nogle iron. Jeg tog alt deres meat. Du får det så ondt. Ja, det er sådan en person, jeg var. Hyggeligt. Cave. Ja, hund, du bliver. Du bliver der hund. Ivan. Hvordan Iron Man eller hvad? Nej. Au. Ivan. Og 8 Ivan. Oj, har du 8 stykker? Nej, jeg har 9. 9? Nå, du har den der egentlig. Ivan. Så har vi 11 til sammen. Ivan. Bim. Guld. Det gør også nok guld selvfølgelig. Der kommer nogle monster. Iron. Bing, chilling. Bro, så misser jeg. Og jeg misser igen.
Og jeg dør sikkert. Så skal jeg løbe den anden vej. Marius, har vi egentlig ikke kun fundet som 2 structures? Nej, 3 structures. Jo, men jeg er ikke helt lige nu. Hvor er du overhovedet? Jeg er nærmest inde i Savannah lige nu. Jeg er en cave. Det er mine årstiers. Det virker ikke, som om vi er sådan særlig tæt på hinanden. Åh. Ej, jeg gider ikke der. Jeg kommer op igen. Nu er min hund. Og lige meget. Nej, jeg skal have min hund. Jeg skal have min hund. Hund. Nej, min hund. Hvorfor døde jeg? Det var dumt. Der er han. Men din hund, Markus. Det skal være din livsmission. Og den sidder ned, så den kommer ikke hen til mig. Hvis jeg sådan er tæt på den, så terroriserer den ikke. Så du skal direkte finde den. Ja. Jeg svømmer på bunden af havet. Og Du tillykke. drukner nærmest, men det er helt fint. Tillykke. Tillykke til at dø. Yay! Men er det ikke yay? Yay! Er det ikke derhen? Er det ikke der? Jo, hund. Hej, hund. Jamen her, det er ondt af du bare løber væk. Hund. Det var sådan set dig, der valgte at svømme i lava. Jamen, det er jo fordi, jeg skulle op. Kom, hund. Hav. Markus, vi skal have nogle bedre biomes med noget mere ting. Hvad for nogle ting? En ørken. Ørken, og de, Ja. og ja, ørken er de faktisk ret gode. Ja, det er faktisk meget godt. Og så cherry blossom biome, de ser bare meget smukke ud. De har ikke nogen structures i. Nej, men de er lige så smukke som dig. Hvorfor siger du det til min hund? Hund, gå i Jeg sagde, båden! Gå i båden! jeg sagde det til din hund og ikke dig, Markus. Ja, det ved jeg godt. Gå i båden! Gå i båden, hund! Gå i båden, hund! Thank you, hund. Kan lige smelte. Kartofler. Er det bedre smeltet kød? Ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Det er noget Det er altid lige rart at is. tage livet af en få.
Hvorfor er det det? Hvorfor er det sådan en bjerg med sådan en lang en? Er du også gået den vej? Ja, det er sådan et bjerg med sådan en rigtig lang en. Marvin, kan du ikke lige TP? Okay, men der er ikke plads i min båd. Jeg er midt ude på havet. Hør lige hvor. Go! Åh! Farvel. Der er ikke plads, vel? Vi ses. Hvorfor kan jeg ikke svømme? Og jeg bliver nødt til at spise. Den er rigtig lang en, den der bjerg her. Så er det bare, Das- hvor du gik hen af. Det er et spydspam. Det er en dolphin. Som hedder en delfin på dansk. How are you, doggy? Nyder du udsigten, doggy? Det er en delfin, der jagter dig, doggy. Hvad må den her delfin skal hedde? Dun, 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 dun. Maximus Verstappinus. Hvad siger du det? Jeg ved ikke, hvor du er lige nu. Jeg sælger bare lige ud. Jeg kan se spørgsmålet nu. Ja, jeg er ved siden af det. Det er ved at blive nat. Men det er lige meget, når man har en båd. Ja. Så er der ikke nogen, der kan trække sig ned under vand og drukne en lige under en. Sådan nogle sømonstre sådan. Og så drejer de en og knuser ens hjerner og klipper ens fingre over. Og så... Nej, jeg tror ikke, det er sådan. Det er det helt ikke, jeg ved Minecraft endnu. Endnu. Land i sigte! Der er månen. Hvorfor er den ikke firkantet? Nå, det er en halvmåne. Nå, jeg glemte. Marius, jeg har fundet et mega fedt sted, hvor det er sådan kan base. Hvad er det? Det er sådan noget, det bjerg, der er bare sådan der helt hul indenunder. Hvor er det? Hvad for nogle koordinater? Hvis du kommer til... Jeg ved ikke, hvor sådan, hvordan, men jeg ved i hvert fald ved sådan jeg er så ved sådan 1132 cirka. Nej, det er nok sådan ved 1100. 1162, sådan 900 eller 1000 eller. Okay. Så er det nok den her vej. Nej, du har jo så, jeg svømmer bare. Nej, jeg ved. Nå. Alt jeg gør er bare at svømme rundt sådan. Jeg tror ikke, du ser bjergene. Du taler om. Jeg kan ikke se dit navn endnu. Jeg er på vandet. Måske det er det her. Hvad for et af bjergene er det? Er det største? Ja, det er det vist. Ja, det er det vist det største. Okay. Men jeg kan ikke engang se. Så koordinaterne er sådan,
Så 975, 62, og så 1200 cirka. Jeg har fundet din agent. Så er du tæt på i hvert fald. Hvordan tænker jeg til at placere på, når jeg trykker C? Det gør jeg. Så burde du så være rigtig tæt på, hvis du har lige set min agent. Jeg er ved stranden. Ah! Jeg ser dig. Kan du ikke se bjerget? Det vil være rigtig fedt at bo derinde under. Okay. Hvad laver du? Hopper oven på din båd. Jeg ved godt, så kan jeg ikke. Nej, der er et skelet. Det er Oliver. Det må jeg. Au! Jeg må så hjælpe din ud. Eller TP. Okay. Og lad være med at TP mig ved siden af en eksploderende creeper. Nej. Det kunne jeg aldrig finde på. Har du en seng, Oliver? Jeg kan lave en ting. Jeg har 4 senge. Undskyld. Undskyld, hund. Ah! Så, kom nu. Så. Au, hjælp. Nej, jeg ramte min hund. Hallo, kom nu. Jeg har lidt svært ved at falde i søvn. Sådan. Kom morgen. Det er fordi, det er døde. Hej, hund. Du kan godt lide rødden flæsk. Okay, jeg skal nok have sådan min. Du skal ikke bytte. Det. Vil du have en dobbeltseng, Oliver? Ja, det vil jeg da først gerne. Okay. Ej, halløj, mester. Du hygger dig vist lidt i dag. Jeg også. Oh. Jeg har en blå dobbeltseng, Oliver. Og min hund, den har en lille seng. Prøv igen, hvad for en ting jeg er. Mouse TP'er du lige, TP'er du lige. Hvorfor? Men kan man ikke damage, når man hopper over sengen, eller hvad? Hvorfor skulle jeg TP, Oliver? Du er lige ved siden af mig. Jeg dør måske ved det her eksperiment. Jeg misser sengen. Nå ja. Jeg har sgu da selv min visdom. Ja, det har du jo. Du kan være der, hund. Der fælder jeg det her træ. Det var for at teste mig. Lad være. Jeg har ikke dræbt noget af. Du skader min hund, det er ondt. Jeg skader ikke nogens hund. Nå, okay. Det er jo, du gør. Hey hunden, jeg har opgraderet dine ting.
Sådan der. Faktisk et rimelig godt sted, så de har fået jern. Eller, jeg har så Okay. kun fået 6 jern nu. Bare roligt at lave lidt beskyttelse. Men den er ikke her, vi har hjem. Jeg bygger stadig. Det er vores første base. Så, ja. I just found something incredible. Okay. Hvad er det? En wooden portal. Nice. Nu kan vi i hvert fald godt få guldblokkene. Ja. Jeg har aldrig set så dårlig en kiste. Altså, jeg har aldrig nogensinde set så dårlig en kiste. Okay. Jeg har ikke brug for 17 stykker flint og 2 obsidian. Ja, Jeg synes, alt der var i var 2 stykker flint. Nej, var 2 obsidian, og så 17 stykker altså. Flint eller hvad. Nå, men jeg tror, det var det for episode 2. Så, Hjælp. Ej, Armadillo. Nå, jeg tror, det var det for det episode 2. Så, husk at like, subscribe. Farvel.